Altså, der er jo nogen, der siger, at Nordskov, det ligger i udkanten. Jeg siger, så er de jo bare ikke fattet, at jorden den er rund. Unge på 15 år siger, at det er lige så let at få stoffer i Nordskov, som det er at ringe efter en pizza. Nordskov er en by på vej frem. Det skal stofferne ikke have lov til at ødelægge. Jeg kan fortælle jer, at regionsrådet nu endelig har indstillet til, at det nye gymnasium kommer til at ligge lige her i Nordskov. Men jeg kan forstå, at du og borgmesteren har været inde og tale med politidirektøren oven på fredagens hændelser. Ja, nu må vi de her problemer til livs. Så det lykkedes os at finde nogle ekstra ressourcer, hvilket kommer til at betyde, at vi opretter en midlertidig stilling til at lede indsatsen på narkoområdet. Vi leder i øjeblikket efter den rette profil. Hvad laver du her? Jeg har fået job. I Nordskov? Op på stationen. Jeg har flyttet hjem. Jeg savner dig. Lille tøs. Kæft, ser du godt ud, søs. Tak, i din måde. Tænk, at du kommer herop og hjælper os med at rydde op til. Det føles bare rigtigt at være kommet hjem. Kort fortalt, så skal vi have narkoen væk fra gaderne, og vi skal have de helt yngste væk fra byens natteliv. Dem der! Skulle ikke undre mig, om de havde noget også. Kokainen var 80%, så den er ikke blevet kottet endnu. Vi får brug for flere folk. Hej, dag. Vi kan stadig nu at give den her sag til organiseret kriminalitet. Jamen, har vi lyst til Aalborg, de sylter den? Så er der fri bane. Hey! Kunne lige tage hende op i lommen i gang. Hvor meget er der her? Oliver er blevet sammen med 3 gram kokain. Er det dit dope? Hvad? Fordi hvis det er dit dope, så er du kraftedeme for dum. Skal vi ikke skåle for en gammel akade? Han er blevet taget med noget kokain, så han ikke er hans. Det er hans drøm, der ryger nu. Du bliver nødt til at hjælpe ham. Time.